vi kommer... Nej, okay. Okay, ikke gang til. Halløj, vi kommer fra Miljøudvalget. Er I klar til at lave nogle lommefilm? Yes. Så I skal lave nogle film om greenwashing, som I også lige har hørt et helt oplæg om. Og dertil så har vi uddelt en masse forskellige underemner til hver klasse, og det kan I så se i det her skema. Alright, så første A og anden sæt, de skal have om biler. Og første B og anden B skal have om fast fashion. Første C og første P, de skal have om fly og rejser. Første U og anden U skal have om kød. Første X og anden X skal have om fossile brændsel. Og første Y og anden U skal have om landbrug. Okay, der er nogle forskellige krav til jeres lommefilm, og der er selvfølgelig, at det skal have fokus på greenwashing, og så især jeres uddybende emne. Og udover det, så kan I ligesom gøre det på 3 forskellige måder. I kan enten gøre det kreativt, satirisk eller fagligt, og det er altså også uddybet i det her dokument, I også har fået tilsendt. Udover det, så skal jeres lommefilm altså have en bestemt længde, og det skal være mellem et halvt og 1,5 minut, men inden for den tidsramme, så bestemmer I egentlig selv, og sidst men ikke mindst, så skal I altså lave jeres lommefilm i bordgrupper. Ja, og hvis I har brug for hjælp, så går vi rundt i klasserne. Ja, og derudover så har vi også et dokument, I kan referere tilbage til, som ligger inde på jeres modul. Og derudover så kommer den her video også til at ligge inde på modulet, så I kan altså bare gå tilbage og se den, hvis I har brug for det.